Hej venner, i dag skal vi lave schweinhaxe. Schweinhaxe, den kan man få med mange forskellige garniturer. I dag, der laver jeg den på min version, hvor jeg får en saftig kød og sprød svær, ligesom jeg er mester til. Og så laver jeg en lækker omgang hvidkål, som jeg lige hurtigt sorterer og giver lidt syre fra nogle citroner, og lige gør den sådan frisk, lidt mere sommerlig. Og så til hele herligheden, der vil jeg servere bræskartofler med bacon til, for at få lidt mere rød smag, og så godt med sort peber, så der lige efterlader lidt varme i vores mund. Saucen til vores svineskank, den kommer til at blive lavet af både stegeskyen, men også lidt af det her lækker koglag, som vi kommer til at koge vores schweinhaxe i. Lad os komme i gang. Det første, jeg starter med, det er, at jeg tænder for min grud her, og så kommer jeg lidt olivenolie ned i bunden. Og i gruden, der kommer jeg løg og hvidløg, gulerod, persille, silke og timian, sort peber, og lidt laurbærblad. Her i gruden, der laver jeg en koglage, hvor jeg lige tager og koger min svineskank. Derefter, så skal vi have den ind over at stege. Så det er sådan en tilberedningskombination, vi kommer til at anvende. Og grunden til, at vi gør det, det er fordi, at det her svineskanks skindsværen på her, det skal jo koges, ligesom når vi laver flæskesteg faktisk. Men her vil jeg så koge den i noget, der smager godt, sådan så, at jeg både kan bruge læn der til at lave sovs med, men også lade det her smag, der i gruden, træng ind i kødet herover, så det er win-win. Imens vores grøntsager bliver sorteret her, så begynder jeg altså at ordne kartoflerne til mine bræskartofler. Når man er i Tyskland og skal på sådan en tur der schweinhaxe, så får man den med elskidelige forskellige kartoffelgarnityr. Grunden til, at jeg laver det her bræskartofler, det er fordi, jeg har nogle lækre bræskartofler, som jeg har kogt og pillet, og det er altså ved at være sidste udkald, så derfor så vil jeg indvende den, så det ikke bliver dårligt. Og så ved vi alle sammen godt, bræskartofler med lidt bacon og sort peber, det smager altså pivfrækt. Jeg tager blot kartoflerne, og så skærer jeg dem i sådan nogle mundrette stykker. Nu tager jeg en smule hvidvin og kommer det i gruden. Du kan godt undvære det, du kan også godt bytte det med øl, hvis det er det, du har lyst til. Alkoholen i hvidvin fordamper, så det er kun syren og en smule af smagen, der bliver tilbage. Og det smager ikke af hvidvin, bare roligt, det giver bare en rigtig dejlig aroma. Så er hvidvin dampet af. Jeg tager lige min svineskanke og kommer den ned i gruden. Kan det overhovedet være der? Nej, det kan jeg sagtens. Ligesom Lego, da jeg var barn. Sådan der. Og hvis ikke du ved, hvor svineskanken kommer fra, så er det altså det her stykke. Altså det er ikke tæren på grisen, men det er det her stykke. Det er altså nogle stykker, som dyret for alvor får brugt. Derfor er det fyldt med smag og kollagen og fedt. Og det skal altså tilberedes langsomt over længere tid. Så kommer jeg lidt bouillon hernede i. Det her det er kalvebouillon. Du kan både bruge vand, du kan også bruge hønsebouillon. Du kan bruge lige det, du har. Måske fiskebouillon bliver lidt mærkeligt, men ellers er det lige ud af landevejen. Man kan også godt bruge grøntsagsbouillon. Og her, der har jeg lidt soja. Det kommer jeg også i. Bare lige for at forstærke umami. Vi sætter låg på. Nu skal vores svineskank være i gruden i cirka 60-90 minutter. Vi er meget, meget, meget lav temperatur. Nu skal vores svineskank have cirka 30-40 minutter nede i gruden. Nøgleordet her, det er altså lav varme. Nu skal vi i gang med vores bræskartofler. Jeg tager en smule smør. Kommer det på panden her engang. Det tager vi lige og smelter. Og imens panden er kold, der kommer jeg min bacon i tern på. Og det gør vi sådan så, at det her bacon lige koger til at starte med, så det smider alt deres fedt og alt deres væske, sådan så det giver sådan nogle små, sprøde baconstykker i vores bræskartoffel. Og du tænker måske, kan man lave det med mindre smør og fedt? Det kan du med næsten alt med. Men forskellen vil være, at smagen vil selvfølgelig være anderledes. Når jeg bruger fedtstof, så er det ikke kun fordi, at det skal hjælpe mig med, at emnet ikke sætter sig fast på en pande. Så er det også fordi, det giver en god smag. Smagen fra fedt, det er noget, vi mennesker godt kan lide. Specielt det her smør, jeg bruger i høj kvalitet, eller det høj kvalitets ekstra jomfru olivenolie, det er altså med til at løfte retten. Så ja, du kan sagtens lave det med mindre fedtstof. Det vil bare ikke smage af det samme, men det kan man godt. Nu tager vi og kommer en ordentlig røvfuld grovkværnet sort peber i. Så tager jeg mine kartofler. Kommer det ned i her. Så lige to laurbærblade. Bum. Nu skal det her faktisk stå i meget, meget, meget lave varme og få lov til at karamellisere lidt så stille. Jo mere du skruer op, jo værre bliver det. Så de skal faktisk bare langsomt få lov til at suge det her smør til sig, tale med bacon og sort peber og blive lækker. Det er ligesom
mennesker, ikke? Hvis man giver sig selv god tid og passer på sig selv og smører sig selv med dejlige fedtstoffer, så bliver man altså lækker med tiden. Jeg skal have lavet noget kål, og der har jeg tænkt mig at lave noget med hvidkål, fordi det er det, man normalt bruger til sådan en sauerkraut. Så jeg har tænkt mig at tage hvidkålen, sortere den en lille smule i smør, lige dampen, så den lige falder sammen, og så give den en ordentlig omgang citronskal og citronsaft, sådan så der kommer en frisk syre ind i retten. Nu tager vi og river skallen af vores citroner og presser saften af den. Det er ærligt talt den bedste rivjern, jeg nogensinde har haft den her. Altså langt bedre end alt dem, jeg har prøvet, for den er så robust her, så når man presser, så kommer alt med. Og så kan man køre den dobbeltsidigt, så både når du kører frem og tilbage, så river du, så det er virkelig effektivt. Så var der citronsaft. Nu skal vi vende vores skank. Så vi løfter lige låget en gang. Her skal du passe virkelig meget på, fordi det har med at smutte, og når det smutter, så kan man brænde sig. Så vi tager bare lige og vender. Det er en god idé, at du har to pincetter, du gør det med, så er det lidt mere kontrolleret. Ned i den her gryde, der kommer jeg lidt smør i, så tilsætter jeg det her finsnittet hvidkål ned i. Og her bestemmer du egentlig lidt selv, om du vil give det her hvidkål lidt farve eller lade være. Jeg synes, det bare lige skal være sorteret og dampet, sådan så det sådan skal være mere kogte, og møre, inden at det skal være stegte og brune. Velkommen til min urtehave herude på altanen, fordi at vi skal også spare lidt penge, så derfor så har jeg plantet alle de krydderurter, jeg får hjemme herude. Prøv lige at se. Der har vi vores lille have med... Ja, det er en mini-kolonihave, vi har herude. Så vi tager lige lidt timian her. Dufter virkelig godt. Det er faktisk Johanne, der står for at passe den her, og hun er virkelig, virkelig god. Hvis du mangler krydderurter, så ringer du bare, så laver vi. Tager lige og vender hvidkålen. Prøv at se, hvordan den falder sammen og bliver sådan lækker, gennemsigtig. Jeg elsker faktisk hvidkål. Det smager så godt. Generelt kål er lækkert, og kål og svin er rigtig godt. Og du kan selvfølgelig bruge alle slags kål til den her opskrift. Du behøver jo ikke at skal have hvidkål. Du kan bruge alt. Du kan også bruge rødkål. Altså, alt kan lade sig gøre her. Tager lige og plukker det her timianblad hernede i min citronskal her. Hjemdyrkede du. Så når det er kålen begynder at sådan falde sammen, og kan se hernede, der kommer noget væske ud, så er det faktisk her, at jeg lige jævner det hele en gang. Grydelår og lige sætter den på. Og her skal det ligge ved meget, meget, meget lave varme. Bare lige hygge sig. Den her ret tager lang tid at lave, men du skal ikke stå ved den hele tiden. Du skal bare sætte tingene over, så bare lad dem klare sig selv stille og roligt. Så har du en yndlingsserie, en podcast eller noget reality, så når du har sat tingene over, så har du altså masser af tid til at gå på opdagelse på min YouTube-kanal. Og nu, hvor du er i gang med at rende rundt derude og få inspiration, så må du meget gerne trykke på abonnere og tænde for notifikationerne og skrive en kommentar og like videoen. Ja, så kan det være, at jeg på et tidspunkt får råd til at spise svinehakse med kaviar. Så skal I se her. Som I kan se, så er kødet begyndt at sådan løsrive sig fra benet heroppe. Nu tager vi lige og løfter den en gang. Igen, vi passer på, det er ikke bare lige svulper. Og vi sætter den herover. Normalt, så vil man ikke tage noget kød direkte op fra en brændende varm gryde og så stille den på. For det vil jo gøre, at overfladen vil begynde at tørre ud. Men her er det faktisk meningen, at overfladen på det her svineskank, det skal tørre. Så derfor, vi tager vores kød op, og så sætter vi den på en rest, og lader den lige falde lidt ned. Sådan. Tager lige vores gulerod og løg og persille heroppe. Du kan både servere den ved siden af, du kan også godt kassere den. Det er sådan set op til dig selv. Så sigter jeg min koglage hernede i. Nu skal vi reducere vores kålage lige så stille ned, og undervejs der skal vi tage og fjerne det her fedt. Det er også det, man kalder, at man afskummer sin saucefond. Nu er vores svineskank kølet lidt af, så skinnet er blevet lidt mere tør. Nu tager jeg salt, og jeg giver den generøs mængde af salt over det hele. Så det er en fed skank her, den skal altså have godt med salt. Det er med til at forstærke umamien, og så gør salten det, at vores svineskank bliver mere sprød og lækker. Så tager vi vores svineskank, og den smider vi i vores airfryer. Sådan. Det er altså ikke alle airfryer, der har sådan en stor skuffe, hvor en svineskank kan være i. Så hvis det er problematisk, så kan du enten skære i det, eller smide den ind i en ovn. Vi giver vores svineskank 45 minutter ved 180 grader. Og undervejs er det vigtigt, at du lige åbner skuffen og lige vender den lidt. Når tiden er gået, giver vi det 200 grader i 10 minutter, så det bliver stegt sprødt. Så skal I se.
Prøv nu lige at se det der. Sanima lækkert. Nu har vi 2 gange svineskank, og nu skal det bare lige ligge her og hvile, imens vi gør det øvrige tilbehør klar. Du får lækker, lækker. Nu har hvidkålen været under låg og hygser, og prøv at se, hvordan det ser ud. Det er fuldstændig glasklar, at jeg tager citronsaften, kommer en lille smule af det i til at starte på. Godt med salt i. Og så tager jeg lige og vender det hele sammen. Perfekt syre. Så tager jeg timian og citronskal. Det kommer vi ned i her. Prøv at se vores braskartofler her. Den ligger bare her med det her sprøde bacon. Og bare steger sig lidt så stille sprøde. Nu skal vi i gang med vores sovs, så jeg har lidt maizena her. Der kommer jeg lidt vand i, som vi plejer at gøre. Og lige rører det sammen. Og hernede i den her reducerede koglag, som vi kan se her, der kommer jeg piskefløde ned i. Nu koger vores sovs hernede, så jeg tager og tilsætter maizena og jævner den. Så kommer jeg saucekulør ned i. Nu skal maizenaen lige koge et par minutter, sådan så at den bliver aktiveret hele vejen igennem. Hvis det er, at din sovs mangler lidt sødme eller syre, så kan du altid komme en lille smule rebsgelé i den, som vi plejer at gøre, når det er jul. Det vil jeg ikke gøre her. Jeg synes, den har rigtig, rigtig god balance, min sovs, allerede nu. Så kartoflerne er klar, kålen er klar, sovsen er klar, svinet er klar. Nu skal jeg tage en god klat sennep, og så skal vi anrette. Nu laver jeg en anretning, som de gør i Tyskland. Og det kommer nok ikke til at være det pæneste. Det er jo meget brunt mad. Men jeg lover jer, det smager fantastisk. Tager vores braskartoffel, og den kommer vi på bunden her. Så tager jeg det her fantastisk hvidkål, som virkelig dufter af sommer. Den tager jeg og sætter herinde i midten. Laver sådan en lille rede. Og så tager jeg lige sådan en lille diskret stykke kød, og den placerer vi henover. Bum. Altså det er sgu et smukt syn. Så tager vi lige og hælder vores sovs, og der er selvfølgelig cirka 0,5 liter sovs per person. Så nu skal vi skære og smage. Jeg tænker, vi lige snyder lidt her, fordi den der tallerken kan altså ikke tåle at blive skåret på. Det tror jeg heller ikke, min Miyabi-kniv kan. Den skal altså behandles ordentligt sådan en her. Så vi tjekker lige igen. Yes, den er sprød og lækker. Jeg går ind her. Og det der er så fedt med sådan en schweinshaxe, jeg prøver at se hvor saftig den er. Der skal altså meget til, før den her den bliver tør og kedelig. Så tilbage på tallerkenen med dig. Så gør vi det, som forbinder hele EU sammen. Det er nemlig, at vi kommer sauce på tallerkenen. Lækkeria. Vi er nødt til at tage og smage sværen først. Das ist wunderbar, ja. Das ist eine schöne Schweinshaxe mit alles. Und ich bin eine Berliner mit alles. Das ist eine Autobahn schön 1, 2, 3. Genau. Wunderbar. Ja, det var værd at gå på tysk. Kan jeg mere? Det kan også i Wiener Schnitzel og Berlin og München og Frankfurt og sådan noget. Det er også tysk et eller andet sted. Så frækt altså. Der giver det altså mening, at vi har naboland, der laver sådan nogle lækkerier der. Min mund løber virkelig i vand. Det er så godt. Så mørt. Det, der er så lækkert med sådan en svineskank, er, at du har noget af det mest smagsfulde kød. Og strukturen, den er sådan grov og stærk. Altså, du har virkelig noget at tygge på. Sådan det der tykke kødfibre. Og så har du minimal fedt og en tynd, lækker flæskesvær. Altså, det er virkelig lækkert. Og så når man så får den her syrlige hvidkål til, med de her lækre braskartofler, ikke? Med baconknæs og tårt peber. Virkelig lækkert. Altså, da jeg var kokkeliv, og vi skulle til konkurrencer, så var det ikke usædvanligt, at der var kalveskanke eller svineskanke med på de her råvarerbord. Fordi at man ved sådan en stykke der, hvis du kan brasere den ordentligt, eller hvis du kan tilbrede den ordentligt, det behøver ikke nødvendigvis at kunne være med at sprøde svær, bare det, at du kan tilbrede den, den indeholder så meget smag
Og det er faktisk ret simpelt at tilberede den, hvis man bare lige giver den tid til at få lov til at hygge sig selv over i hjørnet. Altså, det er gudspis, det her. Smager lige en gang til.